aktivitet om computersimuleringer i til brug i biologi og bioteknologi, eventuelt kemi, ud fra den her CMC-model, til udgangspunkt i noget fagligt indhold, modellerer det og skriver modellen ind i en kode, som eleven får udleveret, og skal ændre i koden og se, hvordan det, de ændringer har effekt og kan relatere sig til det faglige indhold fra biologi og biotek, som de arbejder med. Eleverne kommer ind til modellen via et... De forventer sig at læse noget om enzymer og enzymkinetik. Ikke nødvendigvis på meget højt niveau, men i hvert fald enzymers virkemåde. De kommer ind til aktiviteten via det her link, og når de kommer derind, så møder de denne her skærm. Man starter modellen, eller simuleringen, ved at trykke ny simulering, og derefter start-stop. Der er lagt vægt på, at de ændringer og undersøgelser, som eleverne skal lave, overvejende er, eller de starter med at ændre på farverne i modellen, fordi det er et sted, hvor de meget hurtigt kan få feedback på, om deres ændringer af, modellen virker. Og senere i øvelsen, hvis de når dertil, så skal de ændre på temperaturen. Lige nu er der sådan en temperaturslider her, men den har ikke nogen virkning endnu. Det skal de altså introducere. Også fordi det er også et sted, hvor de får meget hurtigt feedback fra det grafiske interface her, på har deres foreslåede ændringer, har de virket eller ej. Ændringer foretager man ved at gå hen med netlogo code, og så folder der sig sådan et vindue ud, hvor man kan se koden. Og for eksempel er noget af det første, de skal, er at ændre substraterne fra grå til gule. Når man har lavet en ændring, så skal man trykke recompile, og derefter kan man gå op og starte sin model forfra og se, at ændringen rent faktisk er blevet sådan, som man forventer. Så altså efter nogle indledende overvejelser, så skal der ændres på farver. Substrater skal være gule, og produkter skal være blå. Derefter så skal der laves nogle målinger. Indstille modellen til forskellige faste værdier, og så måle, hvor mange produkter kommer der ud af det. Og der skal svares på nogle reflektoriske spørgsmål undervejs. Derefter, hvis der er tid og behov for det, en lille fælles øvelse omkring algoritmer, hvordan de er struktureret og hvad de kan, og nogle eksempler på to algoritmer fra selve det program, der bliver brugt i øvelsen. Og noget af det, som der er med her, kan de også bruge undervejs. En af hovedsagerne er, at en algoritme her, den bliver afviklet en linje ad gangen, oppe fra og ned. Og man lægger også mærke til, at når vi har den her flyt molekyler, så springer programmet faktisk herover, og så afvikler den del, og når den er færdig, så springer den tilbage og fortsætter til den næste del. Tick, det er et udtryk for, at tiden skal gå, altså tiden skal tikke en fremad. Og den her ask turtles, det betyder give alle grafiske objekter, det vil altså sige enzymerne, substrater og produkter, give dem besked på, og så det der kommer her, de skal rykke et felt fremad, og de skal dreje tilfældigt antal grader mellem 0 og 30 til højre, og tilfældigt antal grader mellem 0 og 30 til venstre. Så det giver sådan en tilfældig bevægelse. Derefter skal den her temperaturafhængighed implementeres. Og det kan gøre ved simpelthen at lade de her molekylbevægelser være temperaturafhængige. Og til sidst skal enzymernes aktivitet også være temperaturafhængig, sådan at hvis temperaturen bliver for høj, bliver over 55 grader, så skal vi sætte aktiviteten til 0. Så kommer der lidt små forsøg, hvor temperaturafhængigheden bliver testet, og til sidst nogle overvejelser, og hvis der er behov for det, kan man også begynde at ændre på pH-intervallerne for, hvornår enzymet er aktivt. Så alt i alt så er opgaverne opbygget sådan
modulmæssigt, at man kan nøjes med at lave de to første dele omkring at skifte farver på grafikken, og så lave nogle målinger ved hjælp af simuleringen her. Hvis der er tid og behov for det, kan man gå videre. Man kan også springe over omkring generelt om algoritmer. Og hvis der er tid og behov for det, kan man gå ind i det her med temperatur og pH-afhængighed. Men der er ikke nogen af delene, som er... Jo, det er nødvendigt at lave den første del, hvor man ændrer på farverne for lige at blive bekendt med, hvordan kodningen fungerer. Men ellers er der ikke noget af det, der afhænger, nogle af delene, der afhænger af hinanden. Modellen indeholder også nogle k-værdier, altså hastighedskonstanter, som man kan arbejde videre med, hvis man vil ind i noget omkring mekanismenten. Så de enkelte reaktioner, dannelse af enzym-substrat-kompleks, opløsning af enzym-substrat-kompleks, uden der er blevet dannet produkt, er sådan set klar til at blive implementeret. Hvis man vil lave for eksempel slider, så man kan ændre på de her forskellige hastighedskonstanter. Men på nuværende tidspunkt er det ikke implementeret for ikke at gøre modellen unødig kompliceret. Det kan også være en overvejelse værd at nævne for eleverne, at nu er der brugt ordet koncentration, men det er altså et mål for antallet af enzymer i det her tilfælde, antallet af substrater, fordi vi arbejder på et konstant volumen. Så der er en direkte sammenhæng mellem antal og koncentration. Man kan som elev blive fristet til at pille ved den her hastighedsindstilling. Hvis man gør det, skal man altså være klar over, at så kan man kan ikke sammenligne forskellige målinger eller forsøg, hvis man det ene måling har kørt ved en hastighed, og den anden måling har kørt ved en anden hastighed. Så man bør lade den stå stille.